Nu, halløj alle sammen, velkommen til en Minecraft episode her, hvor vi spiller et map sammen med anden derovre. Og jeg er gamer stadigvæk. Det er også. Men ja, det her map, det er et amnesia map. Og vi venter lige på anden, der kommer i game mod 0. Jeg skal lige. Og det skal så. Vi skal jo alle sammen være i det der A, eller 2. Ja. Vi kan så også lige sige, at vi har... Det er tredje gang. Det er det tredje gang. Første gang var det forkert. Some friends mustn't be forgotten. The shadow hunting. Er det in-game nu? Ja. My name is Daniel. Oh, hvor sweet. At Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel. Åh, det er ligesom spillet. Okay, det giver en helt ny effekt. Jeg ved slet ikke, hvad der sker. Og det åbner også døren. Jeg elsker det her lige. Åbne døren. Det åbner lige den her dør her. Lol, søst. Au. Jeg fandt en tinderbox. Okay, det virker meget bedre med command-blocks. Det er første gang, så bare der ikke command-blocks på. Så går det bare for øjnene, hvor det dør kraft. Nå ja, nu er det også. Kom her, René. Der er ikke... Hør til på mig, jeg kan kigge dig. Nej! Nej! Det er over. Lås den dog. Johannes! Nej, René! Skynd dig, skynd dig! Jeg dræber den. Okay, René, lad os bare løbe og lade spillet køre sin gang. Fik du den? Ja, det er fordi jeg åbnede den dør der, så sagde den, jeg skulle lukke den, og så fuck! Du skal ikke åbne den dør der. Holy shit! De plejer at komme så tidligt i spillene. Men hvad? Hvad sker der? Lol, gik du bare igennem? Wow. Tror du, der kommer jeg snart? Tror jeg næsten. Altså, jeg ved så meget. Jeg skal ikke over det vand, efter du fortalte med det vandmonster. Bare roligt, det er kun sådan nogle vandpøle, hvor der også... René, du går først. Du går først. Nej. Okay, jeg skal nok være manden. I forholdet, eller? Det er fedt lavet alligevel. Mm. Så er han der. Nej. Ja, det kommer til at se. Du går først. Nej. Jeg kan godt lide det altså ender med, at jeg går først. Jamen, jeg fuck. Jeg går ikke derind. Nej. Det er en dør. Den kan åbne ind til en. Kom så. Fuck, jeg lægger. 2 sekunder. Du får mig aldrig til at spille spillet. Det her, det er helt vildt ligesom spillet. Jeg elsker det. Shit, jeg fik bare et chok, da jeg fik at vide, at jeg skulle lukke den dør, og så tænkte jeg bare lige, du skal ikke bestemme mig, så når for video åbner mig der, så kan man, du er nødt til at give mig en kram. Okay. Take the paper, du tager den. Lad mig gætte, når jeg... 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose.
You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. So they come right now? To the inner sanctum. Find Alexander and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. Fuck. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. I'm aware that it was shot, but it was... Descend into the darkness where waits and murder him. Your former self... Jeg ved godt, hvad jeg skal. Hvad skal du? Hvad tror du? Vil du gerne have en? Ja. Så giv mig en poison. De poison effekt lyder der, ikke også? Mhm. Okay, lad os gøre det. Hvor var det den? Okay, den nok lige tænkt. Åh, vi kan ikke engang komme tilbage. Jo. Det er egentlig sjovt, det der er faktisk den mindst skræmmende del af hele amnesia. Hvad er det? Det er det her. Mindst skræmmende. Mindst skræmmende. vi får et problem, hvis vi skal igennem her. Jeg fik det. F3. 8, 5. Okay. Der er han der. Der er der, så kan vi fortsætte. Tak. You know what to do? Ikke en, var det? Det var den der. Det gør også, hvad det er den her. Nej. Jeg har ødelagt spillet, Johannes. Ah, pokker, sådan spotter det ikke engang længere. Jeg havde på en til. Skal vi prøve at se, om den står der, er den åben? Det er den nok ikke. Nej. Wow. Det var et kort map alle sammen. Men... Ja, vi skal se. Nej, døren er ikke åben. Prøv at se. Her er den, hvis vi ødelægger den. Johannes. Prøv lige at gå mig ned. Prøv at slå på døren. Det jeg gjorde det, så kom den der lyd fra, hvis den skal på det. Game mode. Det er nok fordi jeg passerede igennem der, lige der hvor du gjorde det. Nå. Nå! Det er da smiley. Jeg tror vist ikke jeg har andet end at sige alle sammen end... Vi ses i næste episode af vandet, lige at huske at give et like, hvis I gerne vil se mere maps i Minecraft. Ligesom det her. Jeg var så rimelig imponeret. Sådan nogle gyser map. Altså vi spiller toren, når det bliver fuldt så spiller vi sgu det færdigt, gør vi ikke? Jo. Eller jeg ved ikke så meget med mig, men... Altså, jeg vil helt vildt gerne. Det vil jeg faktisk også gerne. Jeg tror faktisk, vi køber amnesia. Johannes? Vend om. som sagt, vi ses i næste episode, hvad vi laver sammen. Så vil dig, hvis I gerne vil se mere af det her. Og måske hvis I, måske komme i en kommentar, hvis I kender flere af sådan nogle slags skysmap, så... Ja, like på min mobbing-status. Nå ja, så skulle du huske at give et like, hvis du gerne vil se mere om den her anden der. Der er jo det der slender map med moddet, hvor det er sådan fuldt lavet, hvor du skal ind og finde sædlerne af det. Men det kan godt være, at de opgraderer det. Men ja. Husk at give et like, hvis du gerne vil se mere af de her slags former for maps her, og mere med anden derop. Og ja, om jeg det er ikke sikkert, at de får mig med i alle mapsene. Nej, men er det den ja, og du subscribe for det er lidt af og jeg vil sige, at i den næste episode af vandet, de laver det sammen. Vi ses. Er det så, jeg skal sige farvel?